Hej alle sammen, så er det lige om lidt, at vi har vores cruise fra Aabenraa til Haderslev. Vi skal lige i gang med at gøre bilen rent, fordi den skal jo stå helt skarp, når vi skal til cruise og når vi skal til træf. Så lad os bare komme i gang med at gøre bilen rent. Både modderne skal vaskes, fælgerne skal vaskes, og bilen skal have en detailing, og at vi skal lige have poleret interiøret. Så vælger vi at køre bilen ud, bare lige for at være sikker på, at vi ikke løber tør for plads. Fordi nogle gange er det der med at gå rundt og gøre det inde i garagen, i forhold til den her garage her, så er det ret svært at polere og gøre bilen rent inde i garagen. Så vi kører lige bilen ud, og så efter, så går vi i gang. Gør det igen. Ja. Det lyder godt. Som I kunne se lige før, så lavede vi en detailing af interiøret. Nu skal vi lige lave en detailing mere, hvor vi gør brug af noget quick interior detailer, som er lidt mere beregnet til at skulle lave detailing inde midt i bilen. Så lad os få gjort det. Fælgen er fikset, og det er egentlig kun tilbage at gå i gang med at gøre rent herinde. Så lad os bare komme i gang. Ja. Hallo. Det lyder sgu godt. Så er vi ved at være klar til i morgen. Det larmer sgu. Nu kommer han tilbage igen. Skal vi se. Ja. Så er vi ved at være klar til på søndag. Så det bliver sgu fedt at komme ud med Mustangen og få filmet træffet. Modderne er lige blevet vasket, så nu skal vi lige hurtigt have detail det, så det er helt klar og helt rent til, når vi skal ud og køre i morgen. Så lad os komme i gang med at gøre det. Så har vi fået detailet alle modderne, så nu er planen, at vi skal ind og lægge dem ind i bilen. Og derefter så har vi tænkt os, at vi skal have poleret bilen, så den står helt sharp til på søndag. Godmorgen. Jeg har ikke rigtig kunne føle, at jeg kunne sove i nat, men alligevel så har jeg formået at få de timer, jeg skulle have. Cruiset det starter i dag, og jeg håber på, at vi ser en masse fede biler i dag. Så lad os bare komme afsted og få kørt mod Aabenraa. Hun vil godt i dag. Nå, lad os få kørt bilerne væk, så vi kan komme afsted. Nå, så er hun ved at være varm. Hun kommer ud nu. Fedt.
Så skal vi til afsted. Bilerne de er ved at line op til at skulle køre afsted. Så lad os bare vente på, at de kører forbi. Hvad kan man sige, halvvejs turen, og jeg tænker lidt, nu skal folk lige ind på toilet og sådan noget, så ellers så kører vi videre bagefter, så det er sat med i orden. Vi har lige legnet bilen op her, for lige at dyrke det her syn. Kan I se? Der er bare Mustang for alle penge. Så er vi landet op hos Ford i Haderslev. Jeg tænker lige, vi kan gå en tur rundt og se på de biler, der holder heroppe. Vi er været 1, 2, 3, 4, 5, 6 Mustanger, der samlet. Det er ikke det helt store i forhold til, hvad vi normalt er. Men alligevel så synes jeg, det er fedt med et lækkert fremmøde. Så har vi 65 fastbacken her. Gå videre. Så har vi den her. Rød coupé. Sat med i orden. Totalt gennemført. Så har vi en 67 rød cabriolet. 69 coupé. Det er lækkert at se, at alle bilerne de er så forskellige. Altså, der er ikke nogen bil heroppe, der er ens. Det er eddermame lækkert. Prøv lige at se den interiør. Og det samme herovre. Fuld vinyl, læder, kabine. Og så har vi 68 coupé i limegrøn. Og så herovre, der har vi så en nyere bil. 07 Mustang. Og en 72'er cabriolet herovre. Super lækker. Ja, det er sgu hyggeligt, når man mødes til sådan en cruise her. Vejret var ikke med os, så vi valgte lige at køre ind under et halvsag ved en tank, for lige at vente på, at det stiller lidt mere af, og lige få lidt at spise. Men ellers, så vil jeg sige tak for denne gang. Det her var dagens video, og så ses vi bare til en masse i fremtiden.